Hola, Eliseo Arema. Som I kan se, mit egen køkken. Jeg skal have spare ribs I aften om på fredag. Spare ribs. Og pommes frites. Yes. Og så har vi et køleskab fyldt med mad. Yes, sir. Balder, kom. Kom, Balder. Ja, du sådan en god hund. Ja, ja. Uff, af, af, af. Jeffy, Jeffy, Jeffy. Jaff, Jeffy, pow. Velkommen til min video. Narbo. Jeg starter I træværkstedet på mandag. Det bliver dejligt at komme ud og snakke med nogle andre mennesker. I stedet for at sidde og låse ind I lejligheden hele tiden. Det kan man hurtigt blive depressiv af. Og så har jeg været hos min mor og far og fået en tonevand og et stykke kage. Og så har jeg været på Bakkehuset og snakket med nogle endnu flere mennesker. Med endnu flere mennesker har jeg snakket med. Så sådan det bare. Yes, sir. En dejlig dag, dejlig fredag, det weekend, vi skal hygge os, vi skal have det sjovt. Jeg hygger mig ved at snakke sammen med andre mennesker, og så gamer jeg også nogle gange. Ja, jeg lidt af en gamer, jeg den største gamer, der findes in the hood. Jeg den største gamer, der findes in the hood. In the ghetto her. Jeg den største gamer. Ja, det var det. Så jeg har ikke rigtig mere at fortælle. Udover at det weekend. Og så der lidt halvkoldt herinde. Men sådan det. Yes. Kan I have det godt? Hej hej.